En gang om året uddeler Tårnby Kommune og Tårnby Foreningsråd priser til henholdsvis Årets Forening og Foreningsleder uden for idrætsområdet. Kommunens borgmester Henrik Simenon bød velkommen og overlod ordet til kulturudvalgsformanden Vibeke Rasmussen, som overrakte årets foreningspris til Tårnby Teaters formand Flemming Olsen. Jeg vil sige mange tak for den flotte pris. Det er jo dejligt, at man får nogle skulderklap for et stykke arbejde, man laver. Og det er jo selvfølgelig mange år, jeg har været med, men jeg synes stadigvæk, det er sjovt. Så vil vi gerne vise en lille snas af noget, som vi har forberedt på vores weekendkursus. Formanden for Tårnby Foreningsråd, Terkel Spangsbo, uddelte den årlige foreningspris til kommunens natteravne, der var mødt op i deres traditionelle gule jakker. Så I kan sætte på jakkerne, ligesom sådan medaljer. Værsgo, Anja. Og så må I jo deles om grøntsagerne her. Rigtig hjertelig tillykke, og vi skal op. Jeg vil godt sige rigtig hjertelig tusind tak for den her nominering. Til sidst fik Svend Olsen overrakt en særlig ærespris. Han har været ansat i kommunen i 44 år, og i de sidste 20 år, hvor foreningspriserne har været uddelt, har han stået i baggrunden med blomster, gaver og manuskriptet til en rigtig god aften. I aften var det så hans tur til at være centrum. Et stort tillykke til alle prismodtagerne. Jeg skal nok sætte mig korthed, for det her, det var i hvert fald også en overraskelse. Tak alle sammen. Tak for det. Det var kasten i stykker. Pas på ryggene. Nu er han oppe på banen.